Velkommen til denne nye video, hvor vi vil udforske funktionerne i Intuitive, der relaterer sig til den avancerede udvikling af fotografiske portrætter. Vi skal ganske enkelt navigere til menuknappen, rulle ned til sektionen for portræt for at få adgang til siden, der er dedikeret til portrætudviklingsfunktionerne. Øverst i portrætpanelet kan vi bemærke teksten Portræt AI, hvilket står for kunstig intelligens, og denne funktionalitet kræver en aktiv internetforbindelse for at fungere korrekt. Dernæst er der funktionerne til at korrigere ansigtsbelysning, både venstre og højre, samt knapperne til foryngelse, ældning, øget hårvolumen og glat hud. Lige nedenunder kan vi finde rullemenuen til ansigtstransformation. Når denne menu er udvidet, kan vi finde ansigtets forskellige karakteristika indeni, samt muligheden for at ændre dem en efter en. Lige nedenunder i den rosa farve kan vi bemærke knapperne, der giver os mulighed for at foretage målrettede justeringer, herunder forbedring af pupil, blegning af sklera, læberødme og forbedring af øjenbryn. Længere nede er der en hel række knapper til redigering og udvikling af portrættet. Det intuitive filter, som vi snart vil se, efterårsfilteret og så en hel række andre knapper, herunder emnets lysstyrke, emnets tone, muligheden for at hæve eller sænke lyset i baggrunden og åbne skyggerne på emnet. Lad os nu tage et mere grundigt kig på nogle eksempler for at forstå, hvordan man bedst muligt kan udnytte disse avancerede udviklingsfunktioner på nogle fotografier. I det specifikke tilfælde af det fotografi, vi ser på skærmen, som er taget udendørs med naturligt dagslys, i dette tilfælde sollys bag motivet, kan vi straks anvende det intuitive filter, fordi det intuitive filter fungerer særdeles godt under lysforhold som i dette specifikke fotografi. Det vil åbne skyggerne en smule, gendanne lyset og forsøge at gøre fotografiet så læsbart som muligt, i det mindste som et godt udgangspunkt. Lad os aktivere knappen for det intuitive filter, og vi kan bemærke, at det virkelig effektivt gendanner lysstyrken i baggrunden og åbner en smule mere for skyggerne på motivet, hvilket forbereder fotografiet til at blive udviklet på den bedst mulige måde. Derefter kan vi yderligere reducere lyset i baggrunden ved at trykke på den relevante knap for at se resultatet, og måske også åbne lidt mere for skyggerne på motivet med knappen her til højre. Lad os observere, hvordan det påvirker vores fotografi, og jeg vil bemærke, at det indtil videre har udført et fremragende stykke arbejde. Jeg vil gerne minde jer om, at knapperne, I ser her, udelukkende er rettet mod motivet, altså selve portrættet, mens hvis I ønsker at arbejde på hele fotografiet, skal I navigere til værktøjssiden, hvor I kan finde autojusteringerne for hele fotografiet. Lad os nu vende tilbage til portrætsiden og forsøge at anvende nogle andre funktioner på denne side. Nu vil jeg også forøge lysstyrken på selve motivet, så lad os trykke på denne knap og observere, hvordan lysene åbner sig præcist på motivet, og hvordan det adskilles på en optimal måde fra baggrunden. På dette tidspunkt så kan vi også trykke på sammenflet lag, som er blevet oprettet. For at fuldføre denne proces, da vi befinder os i et naturligt miljø inden for dette fotografi, kan vi forsøge at anvende efterårsfilteret for at tilføje portrættet et særligt og unikt præg. Ved at trykke på den relevante knap får vi efterårsfilteret med de klassiske og karakteristiske farver for sæsonen på et øjeblik. Hvis jeg for eksempel ønsker at anvende et specifikt klarhedsniveau ved hjælp af de relevante pensler plus og minus, skal jeg blot trykke på den intuitive knap, som vil skabe et passende klarhedsniveau. Det er vigtigt at huske, at masken, der bliver skabt, er sort, så vores pensel, som vi vil bruge til at male de detaljer, vi ønsker at fremhæve, skal være hvid. Hvis I har byttet om på farverne eller har en anden farve eller sort, skal I huske at sætte hvid i forgrunden. Derefter kan I male på alle de områder, I ønsker at fremhæve.
Når operationen er afsluttet, kan vi samle alle vores niveauer. Lad os nu forsøge at lave nogle andre eksempler. Lad os fortsætte til et nærbillede, så vi kan undersøge de tilgængelige funktioner til at forbedre både pupillerne, læberne og øjenbrynene. For at udføre dette korrekt i henhold til sektionen med de lyserøde knapper, skal jeg først trykke på knappen Vælg. Når jeg har trykket på den, vil penslen automatisk dukke op, og jeg kan begynde at vælge de specifikke områder, jeg ønsker at justere. Jeg vil derfor vælge pupillerne i øjnene, hvis jeg ønsker at forbedre dem, og jeg vil vælge øjenbrynene, hvis jeg ønsker at forbedre dem med den dertil indrettede knap. Jeg skal altså fokusere på én ting ad gangen. Nu har jeg trykket og valgt pupillerne, og jeg vil trykke på knappen Forbedre pupillerne. Lad os udføre den samme fremgangsmåde på øjenbrynene. Først skal vi trykke på knappen Vælg, derefter vælge øjenbrynene på fotografiet, trykke på den relevante knap og fremhæve dem. Vi kan derefter samle lagene og anvende den samme procedure på øjets sklerer for at blege det. Først vælger vi, justerer penselstørrelsen, vælger det ønskede område og trykker derefter på knappen Bleg sklerer. Vi kan observere, hvordan det har bleget den ønskede del af øjet. I tilfælde af rødme på læberne skal vi blot udføre den samme handling, altså vælge læberne og trykke på den relevante knap. Hvis vi derimod ønsker at ændre nogle detaljer i ansigtet, skal vi blot åbne rullemenuen for ansigtsændring og for eksempel lukke læberne. Vi kan trykke på mundhøjde på minus for at reducere afstanden mellem læberne. Når vi har opnået den ønskede afstand, kan vi lukke menuen eller måske også ændre noget andet, vi ønsker at justere. Måske give et strejf af smil med plusknappen. Vi kan derefter afslutte ved at lukke menuen. For at færdiggøre dette portræt ville jeg navigere til værktøjssiden og konvertere det til sort-hvid. Jeg har 2 muligheder til rådighed, den kanoniske og den professionelle. Vi vælger den kanoniske mulighed for at udføre den første konvertering. Derefter kunne jeg også tilføje et strøg af kontrast. I vil bemærke, at niveauet for kontrastjustering åbner sig. Husk, når I ser en sort maske, at kontrollere, at penslen er korrekt indstillet til hvid. Derefter kan vi justere vores penselstørrelse efter behov. Når vi har fastlagt den ønskede størrelse, kan vi begynde at male på det udvalgte område. Så både kontrasten, i dette tilfælde samler jeg lagene, og derefter kan jeg også tilføje en smule ekstra klarhed. Samme fremgangsmåde, så vi omhyggeligt gennemgår alle de områder, der er af interesse for os. Okay, således samler vi lagene, og vi kan potentielt have afsluttet dette portræt i denne indledende fase. Vi kan anvende det intuitive filter for at igangsætte udviklingsprocessen. Derefter vil jeg flytte til udvælgelsen for at forbedre pupillerne. Husk også at placere på det øverste lag, eller endda samle lagene, hvilket er det mest hensigtsmæssige at gøre, inden du fortsætter med udviklingsprocessen. Forbedringen af pupillen er allerede udført, og i denne specifikke situation har vi optimeret pupillen yderligere. Vi kan fortsætte med at udvælge og forsøge at forbedre øjenbrynene en smule mere. Læberne fremstår allerede ganske røde og fyldige. Vi kan desuden forbedre belysningen på ansigtet en smule. Lad os tage et kig på denne funktion. Her kan vi automatisk justere belysningen på højre side og ligeledes her på venstre side. Jeg vil begynde med at samle samtlige lag og derefter trykke til venstre. Intuitive vil samarbejde med Photoshop for at analysere og levere et præcist niveau for belysning på ansigtet. Det kræver en smule ventetid, da det arbejder med internetforbindelse og kunstig intelligens. Den leverer resultatet tilbage til os, så lad os observere, hvordan det så ud før og så hvordan det fremstår nu. Den har justeret belysningen på ansigtet en smule.
Vi kan trykke på knappen for at justere subjektets hudtone, og derefter vil jeg foreslå, at vi kan fortsætte til det næste portræt. Her i dette specifikke eksempel kan vi afprøve disse forskellige knapper. Lad os forsøge med funktionen glat hud, som vil rense og forbedre portrættet. I kan observere en før og efter sammenligning. I det næste billede kan vi afprøve knappen for at forynge, som bestemt er langt mere populær end knappen for at ældes. Disse er funktioner, som når man aktiverer knappen, kræver lidt tid at udføre, fordi det arbejder gennem internetforbindelsen og Adobes cloud-tjenester. Når processen er afsluttet, leverer det resultatet tilbage til os, og vi kan se en før og efter, hvor subjektet faktisk fremstår forynget. Vi kan endda tilføje et strejf af et smil. Og voilà, også i dette specifikke eksempel har vi muligheden for at trykke på knappen for glat hud og observere, hvad det har givet os. Vi kan desuden forsøge med lyskorrektion på ansigtet. Jeg udfører denne handling til højre, eftersom belysningen kommer fra den højre side af motivet. I vil bemærke, at der derefter åbnes et ekstra lag, hvor lyset på portrættet bliver justeret. Vi kan efterfølgende sammensætte lagene. Lad os nu undersøge funktionen Forbered marionet. Denne specifikke funktion anvendes til at adskille motivet fra selve fotografiet. Praktisk talt vil det generere et separat lag, hvor der udelukkende vil være motivet fritlagt, adskilt fra hele fotografiet, og et underliggende lag, hvor der kun vil være baggrunden uden motivet. Så den vil operere ved hjælp af avanceret kunstig intelligens for at udfylde samtlige områder, der oprindeligt var optaget af det primære motiv. Lad os nu tage et kig på det praktiske eksempel. Tryk på knappen Forbered marionet. Vi afventer, at både Intuitive og Photoshop begynder at arbejde sammen. Her kan I observere det lille genereringsvindue, som indikerer, at det er i færd med at generere en baggrund bag vores primære motiv. Når denne operation er fuldført, vil vi have vores øverste lag med selve motivet og et andet lag, der udelukkende består af baggrunden. Så hvis jeg skjuler det første lag, kan I se, at der kun er baggrund bagved, hvilket betyder, at det har genskabt miljøet i fotografiet uden det oprindelige motiv. Denne type arbejde udføres netop ved hjælp af avanceret kunstig intelligens og baggrundsudfyldning, så det kan forekomme, at det i forskellige tilfælde kan fylde fotografiet på en alternativ måde, hvilket kan resultere i fejl og ikke ensartet baggrund, men det kan også indsætte objekter eller andre motiver utilsigtet. Det kan hænde, at det i sådanne specifikke situationer vil være nødvendigt at gentage operationen på det bestemte objekt, som blev indsat ved en fejltagelse af den kunstige intelligens. I dette specifikke tilfælde har det fungeret særdeles godt, så vi kan fortsætte med vores marionet. Lad os derfor navigere opad i menuen i Photoshop, vælge redigeringsmuligheden, derefter rulle ned til punktet marionetforvrængning og klikke på det. Photoshop vil derefter indsamle vores motiv og oprette sit netværk, så vi kan anvende marionetten. Marionetten benyttes til at udføre transformationer eller manipulationer på det valgte motiv, så på vores netværk skal vi ganske enkelt placere kontrolpunkter, og derefter skal vi blot flytte disse kontrolpunkter ved at positionere os under dem og flytte i den ønskede retning. I denne specifikke situation kan vi udelukkende ændre kroppens hældning på motivet. Når vi har tilpasset subjektets position i overensstemmelse med vores ønsker og behov, skal vi blot klikke på V-ikonet, som findes øverst i menuen.